peger du hen? Hvor peger du hen? Er der nogen herovre, der skal dø? Er det ham? Nej. Skal du pege frem af hendes møde? Op med lad! Ja! Op med lad! Køb mig ned, Jørgen. Sådan. Er I klar? Ja! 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 Jeg er stående og stikker en gang. Sådan. Sådan. Nedad. Mod ben. Så råber I blod. Se, det er vigtigt. Jeg skræmte for jer. Blod. Blod. Er I klar? Ja. Stik. En gang til. Stik! Kom så! Kom nu! Blod! Se blod! Stik! Blod! Stik! Blod! Stik! Blod! Stik! Blod! Stik! Blod! Ja, det er godt! Ja, det er godt! Hey, stik, mens I går! Kan du finde dig? Nej! Kom så! Kom godt! Ind på linje igen! Ind på linje! Ind på linje! Hvis I stik, går I ind til den frem, mens I råber blod! Og bliver stående! Er det forstået? Ja! Åh, der er en, der forstod det!